Hej, vi vil på Blue Horse lave nogle grooming-videoer, hvor vi vil vise dig, hvordan vi gør hestene klar til ridestævner og køringer. Vi vil blandt andet komme ind omkring og vaske og flette, og hvordan at man fx pakker og gør sig klar til ridestævner. Jeg har selv været hestepasser i rigtig mange år for Agnete Kirk Tinggaard, hvor jeg blandt andet har været med til OL i Rio og EM og World Cup-finaler osv. Så jeg har været igennem og vaske en masse heste, så jeg vil dele ud af nogle af mine allerbedste fifs. I den her video der vil vi komme ind omkring, hvordan man vasker, og hvordan man sørger for, at hesten den bliver super ren, så den skinner mest muligt. Det jeg starter med at gøre, det er, at jeg gør hesten våd over hele kroppen, og så kommer jeg shampoo på bagefter. Når jeg vasker, så bruger jeg en cocktail af vores Deluxe shampoo sammen med vores After Work shampoo. Vores Deluxe shampoo det gør, at den bliver super skinnende og går ind og plejer og nærer hårene, så de skinner super flot. Og vores After Work shampoo den går ind og beroliger musklerne og øger blodcirkulationen, sådan at vi undgår at få ømme muskler. Ydermere så er den også med til, at hesten den bliver super skinnende. Så de her to shampooer sammen, så får du stævnets mest skinnende hest. Når hesten så er våd med både Deluxe og After Work shampoo, så knopper jeg hesten, især på de store muskelgrupper og rundt over det hele. Men man ser især de store muskelgrupper for at få After Work shampooen til at virke ekstra godt og for at give hesten en god massage, sådan at den kan præstere bedst muligt. Når jeg har knoppet hele hesten, så lader jeg den stå i 5 minutter med shampoo i, for at After Work shampooen kan virke bedst muligt. Samtidig med, der vasker jeg hovene og for eksempel også de hvide sokker. De hvide sokker har også godt af at stå lidt i blod. Så jeg vasker resten af hesten, mens den lige står og trænger ind. Når jeg skal vaske de hvide sokker på en hest, eller hvide aftegninger, eller en helt hvid hest, så bruger jeg altid White Martinet. Så bruger jeg det altid i ren form, i og med at det er den blå farve, der går ind og hjælper på at få hovene helt kridhvide. Og så knopper jeg det simpelthen godt ind med hænderne og neglene, så det kommer helt i bund, så man får fjernet alt det beskidte. Så kommer vi til vaskehale. Der er det super vigtigt, at halen er helt våd. Og så godt våd som muligt, for at du får shampooen til at skumme rigtig godt. Det jeg gør, det er, at jeg kommer shampooen i halen lidt i, og så også godt op i haleroden. Og så masserer jeg ellers bare godt, især op i haleroden. Og herinde, så man kommer godt ind og får alt snavsen ud. Det kan være, at man skal over halen 2 gange, hvis det er. Man skal sørge for, at det vand og sæbe, der kommer ud, at det er helt ren. Når man vasker manen, tager man den samme sæbeblanding og vasker godt ind i manen. Så knopper man rigtig godt, så man kommer helt ned i rødderne, så man får det bedste resultat til de reneste rosenknopper. Så er vi kommet til at skal skylle hesten af. Der er det super vigtigt, at du får alt shampooen ud, for ellers så kan det godt gå ind og irritere huden på hesten. Og det gør man egentlig ved bare at spule rigtig godt og eventuelt bruge en strile, for at du er sikker på, at du får al sæben med ud. Og man skal blive ved med at spule, indtil at det er helt ren vand, der kommer ud af hesten. Jeg vasker huden på samme måde, som jeg vasker hele kroppen på. Og det er bare med en svamp, og så knup den godt. Og så bagefter så gør den ren igen med en ren svamp, og så med ren vand. Inden jeg sætter hesten i boksen, så giver jeg den lige en gang med vores Super Shine, som gør, at den også er lidt smudsafvisende og skinner rigtig flot, når det er sådan, vi tager den op. Og jeg kommer da også i halen for at sikre, at den er filtfri. Man sprøjter det på hele hesten, men undgår sadelejet, for ellers risikerer man, at sadlen skrider på hesten. Så er vi færdige med at vaske hesten, og hesten kommer lidt ned i boksen og bliver tør og ren. Og så er den klar til at blive vist til stævner, og så har du simpelthen stævnets mest skinnende hest.